Du behandler Marie, som om hun havde en smitsom sygdom. Hun vil jo være kæreste. Det kan jeg jo ikke. Hvorfor ikke? Jeg ved ikke, hvordan man er, når man er kæreste. Fortæl, hvad dig og Kasper går og laver. Fortæl mig, hvor meget rosnæver. Lad os få nogle detaljer. Ingen nu værre. Helt ærligt, Lukas. Hvem fanden holder du egentlig med? Fordi jeg engang så en YouTube-video med en pige. Jeg kan huske, at jeg tænkte, at jeg ville gøre hvad som helst for at komme til at synge med hende. Duggen på et spindelvæv.